Hej. I den her video der skal vi tale om, hvordan du laver gode opdateringer på LinkedIn. Mit navn det er Morten Vium. Jeg driver konsulentvirksomheden Vium Media, hvor vi udelukkende arbejder med LinkedIn-strategi. Og nu vil jeg vise dig, hvordan du gør. Når vi går ned på LinkedIn og kigger igennem vores strøm af opdateringer, som dit netværk sender ud, jamen så er der altså nogle gange lidt langt mellem snapsene. Jeg vil prøve at give dig et godt tip til, hvordan du undgår at blive en af dem, der støjer for meget, og i stedet for en, der rent faktisk kommer med værdi i strømmen af opdateringer. Når du finder noget, du gerne vil dele videre med dit netværk, jamen så er der mange, der gør det, at de trykker på syns godt om-knappen, og det kommer de til at gøre lidt for ofte. Fordi det er den nemme løsning, der hurtigt sender det her opslag videre ud i dit netværk. Og det kan være godt nok, men du skal passe på at gøre det for ofte, for det er den her type opslag, som hurtigt bliver til støj. Det jeg vil opfordre dig til at gøre i stedet for, det er at bruge lidt længere tid, og så bruge del-knappen herovre. Ved del-knappen, når du deler, så får du mulighed for at knytte din egen kommentar til det her link, du gerne vil dele. Og det giver dig altså mulighed for at, hvad skal man sige, sælge det her link her lidt. Forklar til folk i dit netværk, hvorfor er det her er interessant, hvorfor er det her er værdifuldt. Ved at give dem den forklaring, og så trykke på del-knappen, jamen så sender du altså et opslag ud, hvor de kan se, okay, det er derfor, at det her er noget, jeg skal bruge 2 sekunder på at kigge nærmere på. Så, hvis du gerne vil være en af dem, der i dit netværk bidrager med værdi, og ikke en af dem, der støjer for meget, så hold lidt igen med syns godt om-knappen, og brug i stedet for del-knappen, og giv os din vinkel på, hvorfor det, du deler, er spændende.